startede på Arkitektskolen Aarhus. Arkitektskolen Aarhus tilbyder en akademisk uddannelse centreret om 3 tilgange til arkitektur. Kunstnerisk, videnskabelig og praksisbaseret. Men før du kan blive en ægte arkitekt, så skal du på RUS. Når vi bygger vores hus. Vi har en rus, gå på Artius og dus. Vi har en rus, når vi bygger vores hus. Vi har en rus, gå på Artius og dus. Vi har en rus, når vi bygger vores hus. Archie, vores Tinder-bio, dem fra uni er naiv. I Aarhus så er det let til sjov, i Aarhus så er det dig. Sætte gytte, sætte jenter, jeg bliver mor i mine knæer. Ej, så i går så var jeg på La Coque, og så kom der den her dude op til mig. Ej, går du på arkitektskolen? Må jeg få din snap? Altså, jeg kan ikke engang gå i byen længere. Det er så fucking hårdt, at det giver så meget status at gå på arkitektskolen. Der ligger på det floor indtil det flækker. Kald det arkitekteffekt. Arkitektnofest til arkibal. Føl der ligger på det floor indtil det